Ja, vi skal prøve at se på et eksempel på, hvordan man kan bruge Matematica. Og jeg tog udgangspunkt i et eksempel fra jeres kemibog. Den, der hedder Worked Example. Men vi starter lige med at få sat en titel på. Så jeg går op i Format, Style, og så vælger jeg Title. Jeg glemte lige et mellemrum. 11.16. Side 455. Så kan jeg altid finde den. Det jeg har tænkt mig at tage udgangspunkt i, det er en af ligningerne nederst på siden. Og til at starte med at skrive den ind, og så gemme den i en variabel, der hedder EQN. Det gør det lidt mere behageligt at arbejde med på sigt. Men ligningen hedder, at KA er lige med. Og når jeg skriver er lige med, så bruger jeg to lighedstegn. Så H3 O plus ganget med CLCH2 C O minus delt med sådan her. Og de tre størrelser her, det er koncentrationer af forskellige stoffer eller ioner, og det er en ligevægtskonstant, der står herovre. Og vi kan lige trykke Ctrl Enter, og så se, jamen, hvad siger Matematica til det. Først bemærker vi, at EQN nu er blevet sort. Det betyder, at Matematica har gemt et eller andet i den. Så nu kan jeg skrive EQN. Og så kan jeg se indholdet af den. Og det er det, jeg tastede ind herover. Og det, jeg nu har mulighed, eller muligheder, det er, at jeg kan indsætte forskellige værdier af KA og de forskellige ioner herop. Og så kan jeg regne videre på dem. Men for at gøre det, så vil jeg gerne lave en liste af de værdier, jeg skal sætte ind. I Matematica så hedder det en erstatningsregel. Og det ser ud på den her måde. Og så skriver jeg den variabel, jeg gerne vil have erstattet med noget, i det her tilfælde KA. Og så skriver jeg den værdi, jeg gerne vil have den erstattet med. Så i det her tilfælde 1,4 gange 10 minus 3. Komma, og så kan jeg så skrive den næste værdi. Og den sidste her, det skal så være 0,010 minus x. Og x, det er så den koncentration, der er i ligevægt. Det kan jeg gemme nu. Og så values blev også sort. Så den har vi også gemt noget i. Og det vi nu har mulighed, det er, at vi kan kombinere EQN med indholdet af values. Og så får vi følgende resultat. Hvor man så har taget, jamen, KA, der stod på den ene side, jamen det erstatter vi med 0,0014, som der er gjort her. Og så de to andre værdier herover. For oven der var de hver sær x. Det kan jeg åbenbart ikke få lov til at vælge. Sådan der. Så det bliver til x i anden. Og i nævneren, den her værdi, er så blevet erstattet med 0,01 minus x. Og det ser sådan ud på den her måde. Jeg laver lige en enkelt ændring herop. Hvor jeg så tager alt, hvad jeg har lavet herover på højre siden, og så gemmer herover. Det vil sige, at når jeg kører den her linje med Shift Enter, så kommer den EQN Final til at indeholde den størrelse her. Det vi nu har mulighed for, det er, at vi kan sige, at vi vil gerne finde en løsning til det her. Så vi kan bruge en kommando, der hedder solve. Og så siger vi, at vi skal bruge det i udtryk herover, altså hele den her ligning, og vi skal finde en løsning med hensyn til x. Så vil vi gerne gemme det hele i en variabel, der hedder res. Og det vi så får at vide, det er, at solve havde et eller andet problem undervejs. Men den har alligevel fundet en løsning, og eller den har faktisk fundet to løsninger, de ser ud på den her måde. Den ene er, hvor x er koncentrationen, skal x have en værdi på minus 0,0045. Og den her løsning kan jeg faktisk vælge at se bort fra, fordi det er et minus, og negative koncentrationer, det giver ikke mening. Men det er mere kemidelen, I skal tage den i.
Den anden løsning, det er, at x skal have en værdi på 0,0031. Og det er så den, der er givet herover. Hvis jeg har lyst til at hive en af løsningerne af de her to ud, så kan jeg gøre det på den her måde. Hvis jeg skriver to tal, så hiver jeg den anden løsning ud, altså den her over. Og det kan jeg så faktisk bruge, hvis jeg for eksempel beregner pH for den her opgave. Så pH, det er noget med minus 10-tals logaritmen til koncentrationen af H over 3 og plus, og det var også det, vi kaldte x. Så nu skal jeg lige få flyttet det hele rundt. Det jeg siger, det er, at jeg vil tage minus 10-tals logaritmen til tallet x, og så bruger jeg den erstatningsregel, der ligger op i variablen res på plads 2, det vil sige den del herover, hvor x så bliver sat til 0,0031. Og så får vi resultatet, at pH for den her opløsning vil være 2,51. Så det var et lille eksempel på, hvordan man kan bruge Mathematica til at regne med og holde styr på, hvilke ændringer vi har lavet.